Og vi er ved at være nedad mod Frederiksdal. Det er ned ad bakken her. Og vi kommer herfra forbi Sofienholm og Marieborg i Nybro. Og så man går ned ad bakken her. Vi kan allerede se Frederiksdal hernede for enden. Og det er dernede vi skal. Så det her nede vi skal til venstre. Og det gør vi så.